Hej igen. I dag der skal vi læse videre i Snedronningen. Og hvis ikke at du har set det første afsnit, hvor jeg læser starten af historien, så kan du jo bare gå ind og finde det på YouTube inde på Burt. Så ligger det der. Det er måske mest spændende at få starten af historien med. Nu der er vi kommet til det sted, hvor at lille Gerda er ude for at lede efter Kai. Og hun er kommet til en gammel kones have. Og nu er hun i gang med at snakke med blomsterne. Så lad os høre, hvad de siger. Hvad siger Convolvolus? Ud over den snævre fjeldvej hænger en gammel ridderborg. Det tætte eviggrønt vokser op om de gamle røde mure. Blad ved blad, hen om altanen, og der står en dejlig pige. Hun bøjer sig ud over rækværket og ser ned ad vejen. Ingen rose hænger friskere fra grenene end hun. Ingen æbleblomst, når vinden bærer den fra træet, er mere svævende end hun. Hvor rasler den prægtige silkekjortel? Kommer han dog ikke? Er det Kai, du mener? Spurgte lille Gerda. Jeg taler kun om mit eventyr. Min drøm, svarede Convolvolus. Hvad siger den lille sommergik? Mellem træerne hænger i snore det lange bræt. Det er en gynge, to nydelige småpiger. Kjolerne er hvide som sne. Lange grønne silkebånd flagrer fra hattene, sidder og gynger. Broren, der er større end de, slår op i gyngen. Han har armen om snoren for at holde sig. Til i den ene hånd har han en lille skål, i den anden en kridtpibe. Han blæser sæbebobler. Gyngen går, og boblerne flyver med dejlige vekslende farver. Den sidste hænger endnu ved pibestilken og bøjer sig i vinden. Gyngen går. Den lille sorte hund, let som boblerne, rejser sig på bagbenene og vil med i gyngen. Den flyver. Hunden dumper, bjeffer og er vred. Den gækkes. Boblerne brister. Et gyngende bræt. En springende skumbillede er min sang. Det kan gerne være, det er smukt, hvad du fortæller. Men du siger det så sørgeligt og nævner slet ikke Kai. Hvad siger hyacinterne? Der var tre dejlige søstre, så gennemsigtige og fine. Den enes kjortel var rød, den andens var blå, den tredjes ganske hvid. Hånd i hånd dansede de ved den stille sø i det klare måneskin. De var ikke elverpiger, de var menneskebørn, der duftede så sødt, og pigerne svandt i skoven. Duften blev stærkere. Tre ligkister, i dem lå de dejlige piger. Gled fra skovens tykning hen over søen. Sankt Hans orme fløj skinnende rundt om. Som små svævende lys. Sover de dansende piger, eller er de døde? Blomsterduften siger, de er lig. Aftenklokken ringer over de døde. Du gør mig ganske bedrøvet, sagde den lille Gerda. Du dufter så stærkt. Jeg må tænke på de døde piger. Ak, er der virkelig lille Kai død? Roserne har været nede i jorden, og de siger nej. Ding dang, ringede hyacintens klokker. Vi ringer ikke over lille Kai. Ham kender vi ikke. Vi synger kun vor vise, den eneste vi kan. Og Gerda gik hen til smørblomsten, der skinnede frem mellem de glinsende grønne blade. Du er en klar lille sol, sagde Gerda. Sig mig, om du ved, hvor jeg skal finde min legebror. Og smørblomsten skinnede så smukt og så på Gerda igen. Hvilken vise kunne vel smørblomsten synge? Den var heller ikke om Kai. I en lille gård skinnede vor herres sol så varmt den første forårsdag. Strålerne gled ned ad naboens hvide væg. Tæt ved groede de første gule blomster. Skinnende guld i de varme solstråler. Gamle bedstemor var ude i sin stol. Datterdatteren, den fattige kønne, tjenestepige, kom hjem et kort besøg. Hun kyssede bedstemoren. Det var guld.
hjertets guld i det velsignede kys. Guld på munden, guld i grunden, guld deroppe i morgenstunden. Se, det er min lille historie, sagde smørblomsten. Min gamle stakkels bedstemor, sukkede Gerda. Ja, hun længes vist efter mig, er bedrøvet for mig, ligesom hun var for lille Kai. Men jeg kommer snart hjem igen, og så bringer jeg Kai med. Det kan ikke hjælpe, at jeg spørger blomsterne. De kan kun deres egen vise. De siger mig ikke besked. Og så bandt hun sin lille kjole op, for at hun kunne løbe raskere. Men pinseliljen slog hende over benet, i det hun sprang over den. Og da blev hun stående, så på den lange gule blomst og spurgte, ved du måske noget? Og hun bøjede sig lige ned til pinseliljen. Og hvad sagde den? Jeg kan se mig selv. Jeg kan se mig selv, sagde pinseliljen. Åh, hvor jeg lugter. Oppe på det lille kvistkammer, halvt klædt på, står en lille danserinde. Hun står snart på et ben, snart på to. Hun sparker af den hele verden. Hun er bare øjenforbindelse, forblindelse. Hun hælder vand af te på den, ud på et stykke tøj. Hun holder, det er snørelivet. Renlighed er en god ting. Den hvide kjole hænger på knæen. Den er også vasket i tepotten og tørret på taget. Men den tager hun på. Det safrangule tørklæde om halsen. Så skinner kjolen mere hvid. Benet i vejret. Se, hvor hun knejser på en stilk. Jeg kan se mig selv. Jeg kan se mig selv. Det bryder jeg mig slet ikke om, sagde Gerda. Det er ikke noget at fortælle mig. Og så løb hun ud til udkanten af haven. Døren var lukket, men hun vrikkede den rustne krampe, så den gik løs, og døren sprang op. Og så løb den lille Gerda på bare fødder ud i den hvide verden. Hun så tre gange tilbage, men der var ingen, som kom efter hende. Til sidst kunne hun ikke løbe mere, og satte sig på en stor sten. Og da hun så sig om, var sommeren forbi. Det var sent på efteråret, og det kunne man slet ikke mærke derinde i den dejlige have, hvor der altid var solskin og alle årstiders blomster. Gud, for jeg har sænket mig, sagde den lille Gerda. Det er jo blevet efterår. Så tør jeg ikke hvile, og hun rejste sig for at gå. Oh, for hendes små fødder var ømme og trætte, og rundt om så det koldt og råt ud. De lange pileblade var ganske gule, og tågen dryppede ned. Dryppede i vand fra dem. Et blad faldt efter et andet. Kun slåen tornen stod med frugt så stram og til at rimpe munden sammen. Oh, for det var gråt og tungt i den hvide verden. Kommer fjerde historie. Prins og prinsesse. Gerda måtte igen hvile sig. Der hoppede der på sneen lige overfor, hvor hun sad, en stor krage. Den havde længe siddet og set på hende og vrikket med hovedet. Nu sagde den, kra, kra, god dag, god dag. Bedre kunne den ikke sige det. Men den mente det så godt med den lille pige, og spurgte, hvorhen hun gik så alene ude i den hvide verden. Det ord alene forstod Gerda meget godt, og følte ret, hvor meget der lå deri. Og så fortalte hun kraven hele sit liv, og levnede og spurgte, om den ikke havde set Kai. Og kraven nikkede ganske betænksomt og sagde, det kunne være, det kunne være. Hvad tror du? Råbte den lille pige, og havde nær klemt kraven ihjel, således kyssede hun den. Fornuftig, fornuftig, sagde kraven. Jeg tror, det kan være den lille Kai, men nu har han vist glemt dig for prinsessen. Bor han hos en prinsesse? Spurgte Gerda. Ja, hør, sagde kraven, men jeg har så svært ved at tale dit sprog. Forstår du kravemål, så skal jeg bedre fortælle. Nej, det har jeg ikke lært, sagde Gerda. Men bedstemor kunne det, og p-mål kunne hun. Bare jeg havde lært det.
Gør ikke noget, sagde kraven. Jeg skal fortælle så godt jeg kan. Men dårligt bliver det alligevel. Og så fortalte den, hvad den vidste. I dette kongerige, hvor vi nu sidder, bor en prinsesse. Der er så uhyre klog. Men hun har også læst alle aviser, der er til i verden, og glemt dem igen. Så klog er hun. Forleden sidder hun på tronen, og det er ikke så morsomt endda, siger man. Der kommer hun til at nynne en vise, og det var netop den. Hvorfor skulle jeg ikke gifte mig? Hør, det er der noget i, siger hun, og så vil hun gifte sig. Men hun ville have en mand, der forstod at svare, når man talte til ham. En, der ikke stod og kun så fornem ud, og det er så kedeligt. Nu lod hun alle hofdamerne tromme sammen, og da de hørte, hvad hun ville, blev de så fornøjet. Det kan jeg godt lide, sagde de. Sådan noget tænkte jeg også på forleden. Du kan tro, at det er sandt hver ord, jeg siger, sagde kraven. Jeg har en tam kæreste, der går frit om på slottet, og hun har fortalt mig alt. Det var naturligvis også en krage, hans kæreste, for krage søger mage, og det er altid en krage. Aviserne kom straks ud med en kant af hjerter og prinsessens navnetræk. Man kunne læse sig til, at der stod enhver ung mand, der så godt ud, frit for at komme op på slottet og tale med prinsessen. Og den, som talte, så at man kunne høre, han var hjemme der og talte bedst, ham ville prinsessen tage til mand. Ja, ja, sagde kraven. Du kan tro mig, at det er så vist, at jeg sidder her. Folk strømmede til. Der var en trængsel og en løben, men det lykkedes ikke hverken den første eller den anden dag. De kunne alle sammen godt tale, når de var ude på gaden. Men når de kom ind af slotsporten og så garden i sølv og op ad trapperne, lakajerne i guld, og de store oplyste sale, så blev de forbløffede. Og så stod de foran tronen, hvor prinsessen sad, og så vidste de ikke at sige uden det sidste ord, hun havde sagt, og det brød hun sig ikke om at høre igen. Det var ligesom om folk derinde havde fået snustobak på maven og var faldet i dvale, indtil de kom ud på gaden igen. Ja, så kunne de snakke. Der stod en række lige fra byens port til slottet. Jeg var selv inde at se det, sagde kraven. De blev både sultne og tørstige. Men fra slottet fik de ikke engang så meget som et glas lunken vand. Vel havde de nogle af de klogeste taget smørbrød med, men de delte ikke med deres nabo. De tænkte som så, lad ham kun se sulten ud, så tager prinsessen ham ikke. Men Kai, lille Kai, spurgte Gerda. Når kom han? Var han mellem de andre? Giv tid, giv tid. Nu er vi lige ved ham. Det var den tredje dag. Der kom der en lille person, uden hest eller vogn, ganske frejdigt marcherende, lige op til slottet. Hans øjne skinnede som dine. Han havde dejlige lange hår, men ellers fattige klæder. Det var Kai, jublede Gerda. Åh, så har jeg fundet ham. Og hun klappede i hænderne. Han havde en lille ransel på ryggen, sagde kraven. Nej, det var vist hans slæde, sagde Gerda, for med slæden gik han bort. Ja, det kan være, sagde kraven. Jeg så ikke så nøje til, men det ved jeg af min tamme kæreste, og da han kom ind af slotsporten og så livgarden i sølv og op ad trappen, lakajerne i guld, blev han ikke det mindste forknyt. Han nikkede og sagde til dem, det må være kedeligt at stå på trappen. Jeg går hellere indenfor. Der skinnede salene med lys. Gehejmeråder og excellenser gik på bare fødder og bare guldfade. Man kunne nok blive højtidelig. Hans støvler knirkede så frygtelig stærkt, men han blev dog ikke bange. Det er ganske vist Kai, sagde Gerda. Jeg ved, han havde nye støvler. Jeg har hørt dem knirke i bedstemors stue. Ja, knirke gjorde de, sagde kraven, og frejdigt gik han lige ind for prinsessen, der sad på en perle så stor som et rokkehjul, og alle hofdamerne med deres piger og pigers piger, og alle kavalierne med deres tjenere og tjeneres tjenere. Der holdt dreng
stod opstillet rundt om, og jo nærmere de stod ved døren, jo stoltere så de ud. Tjenernes tjeneres dreng, der altid går i tøfler, er næsten ikke til at se på, så stolt står han i døren. Det må være grueligt, sagde den lille Gerda, og Kai har dog fået prinsessen. Havde jeg ikke været en krage, så havde jeg taget hende, og det er udtaget, at jeg er forlovet. Han skal have talt lige så godt, som jeg taler, når jeg taler kragemål, for jeg har for min tamme kæreste, at han var frejdig og nydelig. Han var slet ikke kommet for at fri, bare alene kommet for at høre prinsessens klogskab, og den fandt han god, og hun fandt ham god igen. Jeg vidste, det var Kai, sagde Gerda. Han var så klog, han kunne hovedregning med brøk. Åh, vil du ikke føre mig ind på slottet? Ja, det er let sagt, sagde kraven. Men hvorledes gør vi? Jeg skal tale derom med min tamme kæreste. Hun kan vel råde os. Til det må jeg sige dig. Sådan en lille pige som du får aldrig lov at komme ordentligt ind. Jo, det gør jeg, sagde Gerda. Når Kai hører, jeg er her, kommer han straks ud og henter mig. Vent mig ved stenen der, sagde kraven. Vrikkede med hovedet og fløj bort. Først da det var mørkt og aften, kom kraven igen tilbage. Rar, rar, sagde den. Jeg skal hilse dig fra hende mange gange. Og her er et lille brød til dig. Det tog hun i køkkenet. Der er brød nok, og du er vist sulten. Det er ikke muligt. Ikke muligt at komme ind på slottet. Du har jo bare fødder. Garden i sølv og lakajerne i guld vil ikke tillade det. Men græd ikke. Du skal nok komme derop. Min kæreste ved en lille bagtrappe, som fører op til sovekammeret. Og hun ved, hvor hun skal tage nøglen. Og de gik ind i haven, i den store allé, hvor det ene blad faldt efter det andet. Og der på slottet lysene slukkedes, det ene efter det andet, førte kraven lille Gerda hen til en bagdør, der stod på klem. Åh, for Gerdas hjerte bankede af angst og længsel. Det var ligesom om hun skulle gøre noget ondt, og hun ville jo kun have at vide, om det var lille Kai. Jo, det måtte være ham. Hun tænkte så levende på hans kloge øjne, hans lange hår. Hun kunne ordentligt se, hvorledes han smilede, og da de sad hjemme under roserne, og han ville vist blive glad ved at se hende. Høre, hvilken lang vej hun havde gået for hans skyld. Vide, hvor bedrøvet de alle hjemme havde været, da han ikke kom igen. Åh, det var en frygt og en glæde. Nu var de på trappen. Der brændte en lille lampe på et skab. Midt på gulvet stod den tamme krage og drejede hovedet til alle sider og betragtede Gerda, der nejede, som bedstemor havde lært hende. Min forlovede har talt så smukt om dem, min lille frøken, sagde den tamme krage. Deres vita, som man kalder det, er også meget rørende. Vil de tage lampen, så skal jeg gå foran. Vi går her den lige vej, for der træffer vi ingen. Jeg synes, der kommer nogen lige bagefter, sagde Gerda, og det susede forbi hende. Det var ligesom skygger hen ad væggen. Heste med flagrende manker og tynde ben. Jægerdrenge, herrer og damer til hest. Det er kun drømme, sagde kraven. De kommer og henter det høje herskabs tanker til jagt. Godt er det, så de kan bedre betragte dem i sengen. Men lad mig se, kommer de til ære og værdighed, at de da viser et taknemmeligt hjerte. Det er jo ikke noget at snakke om, sagde kraven fra skoven. Nu kom de ind i den første sal. Den var af rosenrødt, atlask og med kunstige blomster op ad væggen. Her susede dem alle drømmene forbi, men de for så hurtigt, at Gerda ikke fik set det høje herskab. Den ene sal blev prægtigere end den anden. Jo, man kunne nok blive forbløffet, og nu var de i sovekammeret. Loftet herinde lignede en stor palme med blade af glas,
kostbart glas, og midt på gulvet hang i en tyk stilk af guld to senge, der hver så ud som liljer. Den ene var hvid, i den lå prinsessen. Den anden var rød, og i den var det, at Gerda skulle søge lille Kai. Hun bøjede et af de røde blade til side, og der så hun en brun nakke. Åh, det var Kai. Hun råbte ganske højt hans navn, holdt lampen hen til ham. Drømmene susede til hest ind i stuen igen. Han vågnede, drejede hovedet, og det var ikke den lille Kai. Prinsen lignede ham kun på nakken, men ung og smuk var han. Og fra den hvide liljeseng tittede prinsessen ud og spurgte, hvad det var. Da græd den lille Gerda og fortalte hele sin historie og alt, hvad kragerne havde gjort for hende. Din lille stakkel, sagde prinsessen og prinsen og prinsessen, og de roste kragerne og sagde, at de var slet ikke vrede på dem, men de skulle dog ikke gøre det oftere. Imidlertid skulle de have en belønning. Vil I flyve frit, spurgte prinsessen, eller vil I have fast ansættelse som hofkraver med alt, hvad der falder af i køkkenet? Og begge kraverne nejede og bad om fast ansættelse, for de tænkte på deres alderdom og sagde, at det var så godt at have noget for den gamle mand, som de kalder det. Og prinsen stod op af sin seng og lod Gerda sove i den. Og mere kunne han ikke gøre. Hun foldede sine små hænder og tænkte, hvor dog mennesker og dyr er gode, og så lukkede hun sine øjne og sov så velsignet. Alle drømmene kom igen flyvende ind, og da de så ud som Guds engle, og de trak en lille slæde, og på den sad Kai og nikkede. Men det hele var kun drømmeri, og derfor var det også borte igen, så snart hun vågnede. Næste dag blev hun klædt op fra top til tå i silke og fløjl. Hun fik tilbudt at blive på slottet og have gode dage, men hun bad alene om at få en lille vogn med en hest og et par små støvler, og så ville hun igen køre ud i den hvide verden og finde Kai. Og hun fik både støvler og muffe, og hun blev så nydeligt klædt på. Og da hun ville afsted, holdt ved døren en ny karet af purt guld. Prinsens og prinsessens våben lyste fra den som en stjerne. Kusk, tjenere og forridere, for der var også forridere, sad klædt i guldkroner. Prinsen og prinsessen hjalp hende selv i vognen og ønskede hende al lykke. Skovkraven, der nu var blevet gift, fulgte med de første 3 mil. Den sad ved siden af hende, for den kunne ikke tåle at køre baglæns. Den anden krave stod i porten og slog med vingerne. Den fulgte ikke med, til den led af hovedpine. Og siden den havde fået fast ansættelse og for meget at spise. Indeni var kareten foret med sukkerkringler, og i sædet var frugter og pebernødder. Farvel, farvel, råbte prins og prinsesse. Og lille Gerda græd, og kraven græd. Således gik de første mil. Der sagde også kraven farvel. Og det var den tungeste afsked. Den fløj op i et træ og slog med sine sorte vinger, så længe den kunne se vognen, der strålede som det klare solskin. Ja, det var slut på 4. historie. Og nu når vi desværre ikke mere af historien om snedronningen. Men du kan følge med i næste afsnit, når vi læser videre i historien om snedronningen. Tak for i dag.
engang køre med cykelhjelm. Selvfølgelig skal han det, skat. Alle kører med hjelm, ikke? Vi ses. Har du ikke glemt noget? Hvad? Din nye splatterpistol. Nå ja. De andre boys skal da også se den. Du er så awesome, far. Ja, du er awesome. Noget til Philips far, for han giver jer lov til det hele. Han er en superstar. Ja, Philip må gøre, hvad han vil. Philip skal ikke gøre rent, og han må gøre pjek for skole. Han går i seng virkelig sent, og det er helt okay at tage sol. Philip må gå i shorts, lige meget om det er koldt. Han måtte smage en bajer, da han blev 12. Hans aften smager dessert, mens han spiller konsol. Philips far spiller ikke på vores hold. Bare kald mig nar, men den cykelhjelm skal på. Jeg er ikke Philips far. Det rager mig, hvad Philip må. Og vi ved godt, vi nederen. Men nederen er sgu før en Philips far. Philips far, når han sender snap med dit team. Han er en superstar, når han henter Philip i bilen. Philip har Yeezy boots, og altid den nyeste telefon. Philips far har også Yeezy boots, alle synes han er kanon. Bare kald mig nar, men den cykelhjelm skal på. Jeg er ikke Philips far. Philip, hvad laver du ved vores podcast? Pas nu på for helvede! Er der noget, du vil sige her? Undskyld, ja. Ja. Jamen, kom godt videre. Hvor fandme godt ramt. Okay, man er softer. Hvad? Kæmpe softer.